Hej så dansk otaku, i dag skal vi tage vores panties off. Nej, lad os det være. Vi er ikke engang over 18. Max skal vi reagere til en video, som hedder I can take off my panties. Ja, jeg kan jo ikke at sige det, bror. Det lå bare... Panties. Nå ja, det er bare... Du siger bare, okay, I take off my panties, bare sådan. Jeg har hørt sang i baggrunden, og jeg har set den på en af Akis top et eller andet vocal. Nå ja, skal vi komme i gang? Ja, lad os komme i gang. Det er sikkert så virkelig happy musik, hvad jeg husker. Pants to no man. Okay, det hedder. Nu kan vi try to quiz something there. And also, girls, what? Hvordan ser hun? Hvorfor ser hun sådan ud? Seriøst, hvad? Næste spørgsmål. I follow me everywhere. Jeg ved faktisk ikke, jeg har ikke set så meget videoen, så jeg er faktisk lidt nysgerrig. Så unless I wear them all like underwear, can I not go out? Nej, så okay. Du behøver ikke at tage undertøj på. Du klarer dig nok. Bare fortsæt. Nu kommer jeg skråt ind i det kop. Ja. Hvor mange skal jeg til at græde det her? Der græder grin i det her. Der må bare ikke være fortsæt. Well, they're taking them off. Vent. Once they're taken off, I'll be an adult. Vent. Hvad betyder det? Er det en sætning? Fordi hun ikke har de der børnepanties sådan. Håber jeg i hvert fald. Vent. Hun er i den stilling. Hun once they're taken off. Lad os bare videre. Jeg er faktisk nysgerrig, for jeg har ikke set videoen. Altså, hvis I er PG-13, det vil altså resten af videoen. Oh god. Skal jeg tage din panties af? Vent et øjeblik. Den er 3 minutter lang. Kom on, Max. Du skal react til en 3 minutters sang. 3 minutters sang om at tage sin panties af. Come on. Nu tager hun på igen. Hvad er ikke meningen, hun skulle blive en voksen nu? Jamen, hun blev vist barn igen. Og hvis min teori er rigtig, så bliver det bare værre. Max, bare, jeg gider ikke at høre dine teorier, fordi det går bare det helt værre. Meget mere værre. Okay. Vent. Ja. Og så kommer der... Du stopper ved 2:22. Alt for mange 2 her nu. Jeg ved godt, hvis jeg lige først, der kommer jeg lige nu. Hvor lang tid var det? 3 minutter og 44 sekunder. Fuck. Der stikker det down. I am in between it. I'm not really... Oh god.
Jeg kan ikke huske, om hun tager dem på eller af. Jeg tager dem på af, ved jeg ikke. Okay, hun tager dem af. Hun siger først, jeg tager dem af, så tager jeg dem på, og så tager jeg dem af igen. Seriøst, hvad tænker forældrene, når hun bare lige synger det ind på sit værelse? Nej, hvorfor hun står og synger det der for sig selv inde på sit værelse? Og så går forældrene bare lige og siger, skat, hvad skal du have til at spise? I can take off my panties. Og så siger og så siger far, holy shit, oh my god. Fortsæt Max, hvor du gør det værre. Men så hvis du var inde for i sit eget værelse, det betyder, hun gør bare det hele tiden. Ja. Og hun synger sikkert også sang. Men sådan, hun har tænkt sig at vise, hvordan man gør det. Er det virkelig sådan en hård ting at finde ud af at tage sine underbukser af? Åbenbart, Max, åbenbart. Fuck, man vil tage hænderne af og så tage dem ned. Der er meget det her verden, fortsæt så. Det var faktisk ikke være så svært med spørgsmål. Hvor er den færdig? Det ved jeg ikke. Ja, det er den. Hvad synes du, Max? Hvad synes du om den? Hvad egentlig er, at jeg sidder og tager en pistol og putte den op i min mund? Okay. Chica igen! Nej, der er lige noget... Nej, chica igen! Seriøst! Fuck off! Der er også rampaging. Lad lige der, Hollik. Den er faktisk... Skal vi ikke optage den? Jo! Men først, Max, hvad synes du om den? Og hvad alle tror, sammen, den handler om? Vi skal tage og optage en 3. video. På grund af, at vi har lyst. Yay! Ja! Og det værste subscribe til os! Eller vi laver ikke flere videoer. Ja, vi stopper. Ej, det skal...